velkommen til en lille videosnas her fra Aluprof, hvor vi gerne lige vil slå et slag for vores mange metalkæder her, som vi også har snakket om før. Der er kommet nyhedsbrev ud omkring det, vi har lavet prisliste, og kæderne her sidder på sådan en lille smart display, som man kan hænge op på væggen. Og det sidder i den rækkefølge, som også de står i prislisten. Nu tænker du nok, metalkæder primært er til livssystemer, det er selvfølgelig også det, vi bruger det til, men de kan faktisk også bruges til f.eks. rullegardiner. Her kan du se i det store kædehus, der kører vores nye metalkæder fint igennem, og det samme på de små. Alle metalkæder kan fås som endeløse, eller man kan købe dem i hele ruller som her, 150 meter på en rulle, så man kan få en lille tank med, og så kan man selv lave det.